Sønderborglands Helligforening. En nissemand. Du skal ikke komme tættere på. Det ligner jo næsten, det kan være, jeg fandt ude i skoven. Du skal ikke. Du skyder med luft. Sedlen er væk. Det er jo egentlig næste punkt i min historie. Jeg har jo trænet mig selv i kampsport her på det sidste, kan du nok forstå. Hov! Hvad i alverden? Andreas? Hvad er der sket her? Ja, du har fundet ham igen, men hvad har han ikke fundet? Han er ikke død. Ja, han er da stendød. Han ligger derude. Han er ikke død. Skal jeg tjekke hans puls? Er det det, du vil have mig til? Skal jeg tjekke hans puls igen? Sådan, jamen, jeg kender jo rutinen, så det er bare her. Der er ingen puls. Der er ingen vejrtrækning. Han er fuldstændig stendød. Andreas, han er ikke død. Nej, det er det, jeg prøver at sige. Han stod sprællevende, da jeg kom hjem og sigtede på mig med geværet. Og så kom posten og slog os begge to i gulvet. Kom posten? Ja, jeg ved heller ikke, hvad det er, der sker. Det er så vanvittigt det hele. Føles som om vi er med i en eller anden dårlig julekalender. Hvad er det, vi har rodet os ud i? Det er i hvert fald ikke noget, vi ikke kan rode os ud af igen. Altså... Jeg tror nok, vi skal komme igennem det her. Det klarer vi fint. Altså, det, vi har klaret ting før. Det skal nok gå. Hvad gør vi, når han vågner? Lars, du skal simpelthen stå stille med en boomstang. Mega. Jeg har Parkinson. Jamen, det er ret lige meget. Du skal stadig stå stille. Det er dit job. Det er kommunen, der har sendt mig. Jamen, gå tilbage til kommunen og sig, at du vil lave noget andet. Jamen, så flyt. Lars, døden. Du kan tydeligvis ikke håndtere den lange stang. Så. Det burde holde på. Hold op med det der. Undskyld. Skal han så bare sidde der, eller hvad? Ja. Indtil vi finder ud af, hvad vi gør. Han lå altså deri, da jeg lukkede bagagerummet. Det lover jeg dig. Men hvordan kan en død mand, der ligger i et bagagerum, pludselig forsvinde derfra, så dukker op levende et andet sted? Måske er han ikke en mand. Du har da set, han er skægstube. Jamen, en mand, ligesom vi kender det. Måske er han... Hold op. Du har jo set, han har jo tøjet. Måske er han... Jeg vil ikke høre det. Måske er han en... Så er det godt. Du må da indrømme dig noget over. Jeg vil ikke høre om det. Du skal høre om det. Du har skudt og dræbt en mand. En mand, som kan bryde ud af et lukket bagagerum, og som kan blive levende igen. Hvilket jo egentlig er meget belejligt for dig i forhold til den bøde, som du er så mega bange for at få. Og nu sidder du så og vil ikke høre tale om, hvad den mand, som sidder derude, i det tøj, som du hader, som pesten, hvad han i virkeligheden er. I sit røde tøj, med sin røde hue, med den hvide kvast, så er det da tydeligt for enhver idiot, at den mand er en trold. Nisse. Nisse. En fe. Er det ikke nisse, han skal sige? Nisse. Nisse. Han er en gnom. Nisse. Du skal bare sige nisse. Er han en sphinx? Nasser Carter. Nisse. Birte Røn Hornbæk. Fonetisk. Come on. Nosse. Kom nu. N-I-N-N. Oh, det er mig. Sorry. En isse med et N foran. Hvad står der så?
en hoved noget. En isse. Hvad står der så? Så det er en isse med et N foran. Hvad står der så? Nasse. En nasse. Næse! Sig næse! Niller. Sig næse! Det kan være rart at sige! Niels Olsen. Sig næse! Nu ved jeg det. Der står... Nisse. Hvad hedder den her type kampsport? Hvad er det, Tobias og Andreas har rodet sig ud i? Og hvor svært kan det egentlig være at sige... sådan noget juks. Følg med i morgen. En kobold? Den lille havfru. Irsk præsident. N-O-S-S-E. Nosse. Nuser. Nis og kisser.